God aften. Aldrig har så mange asylansøgere banket på Europas dør som lige nu. Hvad stiller vi op med de 100.000 vis af mennesker i lastbilens containerrum? Alle er skyttet. 20 og 50 døde. En aftale, som ingen lande længere overholder. Forsøgte op imod 2.000 at komme til EU i nat. Europas største politiske, nogen vil sige moralske, dilemma. They want to kill us. På 2 timer talte vi flere hundrede migranter. We cannot take anymore. Mod 3.000 flygtninge og migranter hver dag i de kommende måneder. There is no future in Syria. Og migranter rejser gennem Danmark. Flere steder er det reelt brudt sammen. Flere end 5.000 har på blot en uge. Der er ikke styr på tilstrømningen til Europa. Der kan det være flere. If someone say that they are doing this for political reason or for better job, they are lying. Små børn ned til 1-3 år. Permanecer en cada